Action. God dag og velkommen til Monko TV. Jeg er John, gammel fattig YouTuber. Det er så blevet lørdag den 6. nu. Klokken ved at være 12. Jeg har været i bad og blevet barberet. Klokken er 10.12, og jeg har startet Euro Truck Simulator op. Jeg sidder her kugelure alene. Jeg har en mega lang dag foran mig, så jeg skal også igennem min dag på en anden måde. Jeg kan ikke bare kigge Netflix fra klokken 8-9 om morgenen til midnat. Det er der også uge efter uge, måned efter måned. Det er der ikke nogen, der kan. Jeg har brugt rigtig meget tid på. Jeg har 2.000 timer på Euro Truck Simulator. Snart, fordi jeg kan godt lide at køre det der. Men jeg mangler et rigtigt gamer setup. Jeg mangler en stationær PC. Jeg mangler sådan en gamerstol. Jeg mangler sådan et rat. Yes, man kan selvfølgelig ikke køre bil med keyboard. Så man kan ikke ligge på bagsædet af en lastbil. Eller man kan ikke ligge på bagsædet af en bil med keyboard på maven og køre. Ja, det kan man faktisk godt. Hvis man har trænet i det. Jeg kører, ligger jo her på den seng og kører med det der keyboard på maven. Men yes, men nu har jeg været badet, og jeg tænkte mig at stege noget med distorpølse i aften her. Og skrælde kartofler, men det her ikke vil. Jeg har det her vindue åben her. Bare så jeg får lidt ind, hvis jeg skal køre 2 timer, så jeg ikke sidder og bliver helt dårlig. Der er lidt lummert i min stue. Også fordi jeg har jo solen er jo lav og står. Jeg har det her vindue åbent en lille smule. Jeg har lige lavet lige den her vejr. Der bliver simpelthen for meget åbent, så også åbner det her på klem. Og jeg, min stemme er sådan rimelig meget høj. Min stemme er ret gennemtrængende og høj. Yes. Men det er så med det specielle ved det her Anton transport, det er, jeg har optaget, jeg startede profilen helt fra DL1, og jeg har kørt den helt op. Min hovedprofil, John Olsen, level 57, den er altså crashed. Jeg har prøvet at fjerne ProMods lige nu, og prøver at starte den op totalt tom. Men den crasher, jeg har prøvet at gå tilbage nogle ældre save-filer på stykker tilbage, den også crasher, så jeg tror, jeg har mistet min hovedkonto desværre. Så jeg har altså kun den her nu. Jeg har kun Anton tilbage. Det er også lige meget. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Livet må jo fortsætte på en eller anden måde. Selvom alting måske ikke lige er så godt. Yes. Jeg skal også lige skrue de patienter skal skrues lidt ned. Så jeg ikke har det der meget baglys. Det bliver aldrig godt, når man optager på sådan en mærkelig måde, som jeg gør her. Men først og fremmest, der er noget tekst hernede, jeg er ikke færdig med at stille nu. Jeg vil lige skrue de der patienter for Vintrack har for meget baglys. Jeg har puttet strømkablet er puttet i, så mister jeg ikke strøm nu. Jeg har glemt lige at skrue de der patienter lidt ned her. Så er jeg klar til at køre. Yes, jeg ville egentlig godt have lukket mit køkkenvindue, men så kan jeg altså ikke få luft, så yes. Lad os kigge her. Skærmen står ikke særlig godt. Jeg kan ikke få den sådan mere tilbage. Og så man kan få en lille smule ned. Yes, jeg kan se, der er noget hvidt tekst i bunden der, så kan man se hele bunden. Yes, man kan se hele toppen og lidt ud. Det kommer aldrig til at stå rigtig godt. Men yes, status er, at jeg har 0 gæld på Anton Transport. Det er også et spil, jeg kører det her op. Jeg skal opbygge et truckfirma, men lige nu kører jeg altså bare. Jeg har de her, jeg har de her 4 garager, hvor den i, der har plads til en truck her. Og vi kan udvide den her. Vi har bare ikke 100.000, så der er faktisk plads til 3 mere lot. Det her har jeg aldrig nogensinde fundet ud af, hvad er for noget.
Yes. Men jeg har de der... Yes, jeg har 15, jeg har mig selv, Anton her, så har min 15 driver. Jeg skal lige huske balance, så tæller den op. Jeg skal lige tjekke balance. Og A og D. Når den er op på, så skal den også stå på balance. Se, den er røget op på A og D, nu skal den på balance. Det er det, jeg plejer at gøre. Jeg plejer at tage longe distance op på max først, og så tager jeg AAD, og så sætter jeg den bare på balance. Så der mangler to på AAD, det er de der kemikalielaster, som kan tage så alle laster åbne her. Yes, jeg tjekker bare lige long distance, mangler jeg et felt. Det skal jeg lige huske at gøre en gang imellem. Og... vi er hernede ved Frankrig. Og på vej op til Schweiz, Lyon, kører ind i Schweiz over Bern, ind i Østrig, over Vaduz, Innsbruck, over yes, Østrig er hele det her. Kører ind i Budapest, det tror jeg så er Ungarn. Og til Rumænien, og vi skal faktisk ind i Moldavia. Man kan se navne på landet på det recruitments. Yes, det er Hungary, Ungarn, Rumænia. Jamen, det eneste sted, man kan se navne på landet, det er, man går ind i recruitment, så kan man se Moldavia. Greek, Albanian, Kypros, alt det, jeg er kommet med. Yes, jeg har så ikke, det er bare ProMods 2,33, jeg har så ikke, Rosmap virker ikke til, til Eurotruck 1,34 endnu. Man kan få det til at virke på en eller anden mærkelig måde, men jeg har ikke overskud til at sidde og rode med det nu. Der er sådan nogle filer, man kan, jeg har kigget på det, men jeg har ikke overskud til at gøre det endnu. Og jeg mangler også en Road Connection fil eller noget der. Jeg overgår ikke lige, og jeg må bare vente til, at de har forordnet det. Yes, Polen er rigtig flot i ProMod, så yes, jeg bare kører videre. Jeg ved ikke, jeg tænker på, jeg kører i hvert fald ikke mere end det her hukommelseskort er fuld. Det gør vi ikke. Og der er 2 timer og 25 minutter tilbage, så yes, jeg vil lige lægge mig til rette, inden jeg trykker drive, fordi tiden går. Vi tager et chok cola her. Klokken er 2.12. Klokken er 2.12 nu. Her i Danmark, og solen står og skinner lidt ind på min vindue. Så jeg kan jo nemlig, jeg har altså åben ud i mit køkkenvindue. Jeg har det udluftningsvindue. Jeg ikke begynder at åbne det hele. Det bliver jeg så nødt til senere på året, når det bliver sådan 30 grader herinde. Så kan jeg jo ikke sidde herinde i over 30 grader. Så det gjorde jeg også sidste år. Yes, lad os køre. Og jeg fik vist ikke skruet lyden nok op. Det skal jeg lige skille op på helt vildt meget, 85. Må jeg lige trække over og gøre det. Yes, 88. Og den er 12. Og jeg kan nå min mus, så jeg kan kigge rundt, og zoom virker. Her har vi selvfølgelig sådan en vejskat igen allerede. Det er ikke alle steder, de der vejskat er det meste i Frankrig og Italien, ja, så det er så nok også grund til i Truckers MP Online. Der er ikke så mange, der kører i Frankrig. Når man kører lidt i Frankrig online, multihus og Truckers MP, så møder man altså ikke særlig mange. Så man kan desværre ikke køre det her online. Yes, det er det her, jeg kalder vejskat. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Vejafgift.
det er der ikke noget at gøre ved. Det er mega irriterende, at man skal være en tredje minut. Man skal stoppe, så man kan ikke rigtig gøre noget. Sådan er det, når man kører her i Frankrig. Jeg kan godt lige bare ligge omkring de der 75 stykker. Det er også fordi jeg kører med keyboards, og er det sådan hvor hurtigt jeg kører, hvor mere besværligt er det mere. Så skal jeg klikke på min keyboard. Jeg sidder jo og klikker 1 million gange, når jeg styrer. Så jeg kan se, at jeg har 115.000, men tænk på, at vi skal i hvert fald over og tænk på, at vi skal have 100.000 hele tiden, så vi har nogle penge på kontoen. Nej, vi skal i hvert fald mere end 0. Vi skal have nogle penge tilbage, når vi har købt en truck, så. Hvis jeg køber en ny truck, så skal jeg måske lige opgradere gearkassen og motoren. Så det bliver altså mindst 175.000. Men det kunne man jo også love en 400.000. For at udvide den lille garage til en stor 100.000, og så købe 3 trucks via 3 driver, det kan man også. Det ved jeg ikke, det kan vi også gøre, bare for at der sker noget. Vi låner simpelthen 400.000 til de laveste renter. Og så udvider vi den garage her. Så er der plads til 3 trucks, så køber vi simpelthen 3 trucks og hyrer 3 spørger. Det er helt oppe i Svalbard, det der, det var rigtig flot. Det har de også bygget op og muligt, så det kan godt være, kommer det op igen. Ja, selvfølgelig skal det op igen. Yes, så er der simpelthen plads til 3 trucks. Scania Streamline. Vi kan også bare købe 3 trucks. Hvis jeg kan huske, hvor gør man så det. Trailer dealer, truck dealer. Jeg ved ikke, hvor mange penge har vi. Vi har 400, vi kan så set ikke kan ikke lave så meget. Vi kan lige opgradere lidt motor. Nej, gearkasse. Og motor. Lad os bare tage den kraftigste. Hvor meget bliver det så? 132, confirm.
Den skal derop. Og den husker, vi skal have to mere. Så sker der da lidt. Hov, der mangler der også to chauffører. Og så den sidste. Det var mærkeligt. Det ser ud som om mangler 80 før, fordi jeg ikke købte 4 truck nu. Det må vi lige kigge på. Har 17.000, det er ikke særlig meget. Nu skal vi have nogle driver. Nej, ikke driver. Hire driver. Recruitment. Og vi hyrer nogle damer. Jeg har vist kun damer. Yes, jeg har så åbenbart haft en truck uden nogen på. Jeg tror, der er 275 driver, det er max. Men når man er op over de der 100, så til sidst så giver det ingen mening mere. Yes, vi kan også tage hende. Jeg kan lide kvinder i alle farver. Både hvide, brune og alle. Det er for sjov skyld, jeg kun lige ansætter kvinder i mit truckfirma her. Yes. Så skal vi driver management. Må vi balance. Jeg plejer at køre long distance op. Nå, de er sorteret, at så kunne jeg jo bare starte med bunden her. Lidt lysbalance. Jeg plejer at tage long distance, så de bliver åbnet op på hele kortet. Og derfor skal jeg huske at tjekke en gang imellem. Nej, men jeg plejer så også at gøre det, at man skal lige tage balance i starten, så alt bliver lige åbent, så der lige kommer en på hver. Det glemte jeg. Det kan man også gøre, så det hele bliver bare lige åbnet. Fragile og cargo, det der last. Så er der bare det hele lige bliver åbnet, og de der fragile og high value cargo og alle de der ting. Long distance, yes. Lad os lige tjekke garagerne. Yes, alle garager. Jeg håber, jeg har glemt at hyre en driver. Produktivitet. Daily profit. Yes, alle garagerne er fulde nu. Så nu har vi 4 garager med 20 driver. Og har banklån på 400.000. Med 12.000. Og jeg har kun 17.000 på min konto. Men må det ikke, der kommer en driver med nogle penge ind, vi skal betale. Først, jeg ved ikke, hvor meget vi skal betale hver dag. Så
Men det skulle ikke være noget problem at afdrage på det lån med... jeg har 20 drivers, så... Så skal faktisk have sparet nogle penge sammen til at købe garage nummer 5. Et eller andet sted. Det vil altså tage, det er 180.000, det er 200.000. Det er mange ture, det er mange lange ture, det er altså tre lange ture her. Her plejer jeg at køre sådan lidt under 60. Jeg kan selvfølgelig godt dreje mit view, men så slinger den der. Yes, jeg plejer at lægge sådan her, 59-60 stykker. Men jeg ved godt, at når jeg optager på det videokamera, grafikken bliver lidt fnidret, og man kan ikke se helt så tydeligt. Sådan ser jeg det jo ikke. Jeg ser det jo meget tydeligt. Nu kan jeg simpelthen se, at jeg har glemt at tænde for stikkontakten. Jeg har glemt at tænde for strømmen. Yes. Lad mig lige forordne det. Ja, jeg har strømmen i videokameraet, men jeg har simpelthen glemt at... Til stikkontakt, det har jeg gjort mange gange. Yes. Nu er der tændt for stikkontakten. Det gør jeg også, at den skærm på videokameraet, det bliver sådan lidt mere lyser. Det bliver sådan lidt mere bright lys, når der er strøm på kameraet. Fordi når den kører på eget strøm, så skinner den ikke så kraftigt. Yes, nu kan du se, nu er jeg optaget 23 minutter, og jeg er ikke sådan rigtig kommet i gang med at køre, så derfor det tager altså mega lang tid at køre, indtil man kommer i gang med at køre, og så kan der godt gå en lille halv time. Men jeg har så mistet min hovedprofil, desværre, så nogen til lige for nu. Det kan godt være en eller anden dag her, at den vil virke igen. Så jeg har faktisk kun, jeg har selvfølgelig andre profiler. Jeg kører med den her. Yes, videoen splitter om under 1 minut, så jeg vil lige holde min mund. Det er i luften. Om det er flyvemaskiner, eller hvad det var for noget mærkeligt. Man kan selvfølgelig godt dreje kameraet og kigge. Der er noget mærkeligt. Det er fugle.